Ja, nu skal jeg lige stå, kommer til Pent nu. Han skal gøre lidt optaget. Vi kommer hen nu, for den vi står, han hedder Jens Åge Jørgensen. Hey. Jeg vil starte med at sige, at jeg er gået på fedtur. Eller, det vil sige, at jeg scorede kun piger over 120 kilo. Eller, det passer egentlig heller ikke. Jeg scorede slet ikke. Men her den anden dag, der gik jeg forbi en forretning, hvor der stod, alt skal væk. Så gik jeg ind og tog deres kasser bare. Det fik jeg for pænt at vide, det må man åbenbart ikke. Man har også så forfærdeligt ondt i røven flere dage efter, så det synes jeg ærligt talt, det skal jeg lade være med. Men jeg er 23 år og bor i Ringsted, hjemsted for gangster og gamle mennesker. Og i den opgang, jeg bor i, der er jeg boet i cirka 2 år. I den tid er der flyttet 24 personer ind, men ingen ud. De er alle sammen døde af alderdom. Så Ringsted er jo egentlig ikke en by. Det er bare et klarhjem og et beskyttet værksted for reserveret. Vi har i Ringsted en festival, der varer 2 dage. Det er jo ikke en festival. Det er jo bare en weekend. Og det mest ungdommelige på den festival er ting som Selina Ria The Dreams. Det er jo kun for børn og meget syge sjæle. Og hovednavnet på den festival er altid Kim Larsen. Men nu er Ringsted jo også hjemsted på Morten og Peter, så jeg ved ikke, om de har tænkt, at vi lige så godt kunne samle alle de retarderede et sted. Ja. Det manglede bare, at Bubber var konfronteret og sigt, at lige han stod på underholdningen. Men jeg vil give Morten ret i, at det er det falske stå. Jeg bor stort set lige bag ved den festival, og mens den er der, kan jeg ikke foretage mig noget konstruktivt i min lejlighed overhovedet. Jeg kan ikke se film, jeg kan ikke høre musik, jeg kan ikke noget. Det eneste jeg kan, det er bare at lægge mig tilbage og høre på det her. Kortslutning, alt bliver sort. Kortslutning. Ja, det vil jeg fandme ikke, der var! Ej, men helt ærligt, Selina Ria, hun er sgu da en sol. Jeg er en kongeprinsesse. Nej. Det er du jo sjovt nok ikke. Og hvis du er, betyder det så, at du ikke går i bad. Og hvis du er prinsesse, så synes jeg alle ting, vi skulle tage og afskaffe det kongehus lige med det samme. Det er nok, vi allerede har en derinde, der åbenbart tror, han er mere, end han er. Og når vi nu har fået en ny prinsesserik, kan vi så skille os af med den gamle? Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har set Ringende Sager, men i forhold til alligevel. Hvis en end vil have suttet pik, der vil tomme på knæet i dag. Klart lige lidt mere. Så. Men hvad sker der egentlig, hvis en kalipan bestiller en familiepizza? Og hvis familie er det, altså hvis Angelina Jolies familie, så er det færre nok. Hun er lækker, og hun ser sikkert meget fint ud, fyldt med skægge og ost. Men hvad nu hvis det er Bubbers familie? Hvad gør man så? Der er jo ingen, der har lyst til at spise Bubber. Ingen gang en kalibale, der ikke har spist i 4 år. Kalibaler er vel også lidt kvalitetsbevidste. Men mindre kanibalen hedder BS, altså, så hedder han sikkert Bubber dyppet i noget hos. Jeg forstår heller ikke, hvem den idiot er, der har fundet på at putte champignon på pizza. Jeg forstår det virkelig ikke. Hvis jeg får en pizza, hvor der er champignon på, så beder jeg altid om at få en ny med begrundelsen, der er svamp på. Jeg vil jo ikke have svamp på min pizza. Hvis jeg skal have svamp, så er det for, at det skal ryges. Men
Jeg har det egentlig ret dårligt med ordet utroskab. Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke bare kalder det multitasking. Så kan kvinderne også forstå, at det ikke kun er dem, der kan have gang i flere ting på én gang. Det var alt for mig. Tak for den gang. Det var godt.